Okay Mads, det er så ret simpelt. Her har du grundtonen, og guitaren hele vejen igennem kører sådan. Så man forlader aldrig den her grundtone, som ligger i guitaren. Den ligger der hele vejen igennem. Det han argumenterer for i artiklen, det var, at hvis man gjorde sådan her, så rammer man den tone her, der ligger lige under grundtonen, som naturligt vil lede tilbage. Du, du. Men det er ikke tilfældet. Man bliver her. Ligesom melodien ligger der. Teenage dream.